kraftedeme godt vejr i dag. Ja, selvfølgelig. Der er sgu da også 51 grader, du. Jeg kunne kraftedeme ikke fange den skide lille myg der. Og der er ikke andet end knækbrætskab der. Hvad siger jeg til at komme ind til stranden en gang? Jeg hørte, det skulle være iskoldt, det der vand. Og så krybber din tissemand. Der ser du katte på et bord. Kvævet bum bum. Så er der fandme brev til jer. Er det Peter, der svarer mig? Jeg ved sgu da ikke, om det er ham Søren, der svarer mig igen, din. Det er fra Nationalbanken. Der er ikke der er snydt i skat. Det må min far. Der ser du katte på et bord. Har far nu set pornoblad igen? Jeg tror fandme, det er løgn, du. Hvad? Blomsten, det smager fucking godt. Det skulle jo prøves. Altså, prøv at stikke den op i det røde. Hold i kæft en gang. Jeg er dødt godt til træet. For helvede da. Hvad fanden har du lavet nu? Har du din kone? Jeg tror, jeg bare falder fuck dig. Din mand vil til Filippinerne. Jo, det er det vel lige om et suk. Jeg synes bare, du skulle vide det. Er det nu de der pornoplader igen, far? Er det noget fred og ro? Det sagde jeg for tidligt. Nå, hvad ved du? Jeg vil bare høre, om din hovedpine gik godt. Ja, det går fint. Jeg vil bare høre, om du har noget slæg til fredag aften i dag. Jeg skal se Disney-show. Og husk, det skal være permanent. Og uden lakridser, for jeg kan ikke tåle dem. Jeg har en ting at sige til dig. Hold din kæft. Nu er sådan... Så skrid dog! Hvad fanden er det nu ved, din grim kænguru? Ja, hvad sådan? Spændende. Jeg købte det her spejl, men jeg kan ikke se en skid af det, mand. Jeg ved snart ikke, hvad jeg bruger mit liv på, efter jeg fik Instagram. Jeg vil gerne spise græs. Ved du hvad? Jeg har ikke Instagram. Ej, spurt. Din grim hund. Jeg tror faktisk, jeg kan gå, hvis du skulle spørge for nogen. Og jeg synes faktisk, jeg er lidt tyk. Er du færdig? Jeg synes faktisk, jeg kunne høre noget. Og ja, jeg er faktisk færdig for helvede, det er en møgdyr. Og jeg skal bare snakke videre. Jeg ved ikke helt, hvorfor min mand bevæger sig, far. Min hjerne bløder. Hvad fanden er det her for et grimt sted? Hallo? Knægt, derovre, ja. Dig med en grim hat. Er det mig, du taler til? Jeg kunne fanden, er det dig, jeg taler til. Jeg kom, knægt, kom og tag min bagage over til det grimme mumihus, du. Altså, hvad mener du? Altså, Jeg var til det grimme mumihus, du. det er til venstre, og jeg er lige ude med det samme. Altså, jeg har selv været der. Tag min bagage og før mig derover, tak. Nej, for det gider jeg faktisk ikke, jeg er doven. Nu går min hals ikke rundt, så nu må du godt tage mine ting og smutte din dumme Ja, så knægt. går de skrællet. Går de hvad for en ting? Jeg så skuldret, jeg kommer nu. Fuck dig, din grimme knægt. Okay, skal jeg tage det bagage? Hej. Jeg hedder noget. Deres kongelige mayonnaise. Jeg mener remoulade. Jeg mener deres kongelighed. Nej, deres dronninghed. Jeg ved det ikke. Hvad fanden? For sat jeg min røv. Ej, kom så dit pindsvin, eller hvad fanden du er. Ved du vejen over til det grimme mumihus? Ja, det er lige herovre. Bare følg med mig. Lalalala. Scooby-dooby-dop-dop-dibi-dej. Det var med at synge, din grimme du. Så der kan vi vaske det hele dagen. Du ser frit ud. De siger fridyn, hvad? Hvad er det, du siger? Jeg sagde fridyn, hvad? Nå, ligegyldigt med det. Hvor fanden er den grimme mumifar? Jeg tænker, det er mega psykofobisk. Du tænker, hvad for noget?
Hvor fanden er det her, mummifar? Jeg fik jeg blåt igen. Det ser ud af helvede til. Hvordan kan mummifar? Min stemme knak lige. Jeg tror det ikke, det afsnit giver mening på nogen som helst måde. Nå, gør du ikke? Ja, når jeg tænker, mam. Har du tænkt, der skal holde kartofler med mig? Nej, hvad er min stemme for helvede? Hvad skal der for den i dag? Nå, jeg kan jo sgu da ikke skrælle kartofler med dig. Nu går jeg selv ud og finder ham. Ej, den familie, nu begynder jeg sgu også at tale svensk eller norsk eller tysk. Jeg kan ikke huske det. Er du fra kommunen? Hvem spørger? En grim møgung med en grim lyserød kjole. Skal du spørge for nogen? Ja, for Jens Peter. Ja, hvis du skulle spørge for nogen. Ja, hvad hedder du? Jeg er med din wannabe. Har du kartofler i hovedet? Det kan jeg godt lide at spise. Ved du hvad, sød går jeg faktisk i gang med at lave show business her. Men hvad ved du, din grimme møgunge? Med den røde grimme kjole, eller hvad fanden du nu her? Nu tror jeg springer det her sted i luften. Nu må vi også hellere gå ind i det skadespringen.